Smarte Daniel Christensen, Morten Duncan! AGF's målrev fortsætter sin egen personlige målfest, men der er lang vej op for oceanerne, hvis det for alvor skal blive sjovt i Farum. Ja, der er Duncan, som man præcis kender ham her, bakker ud i feltet, står fri ved det første indlæg, og så kommer han i en ny position, og der er han jo bare altid så klinisk. Duncan, han sparker aldrig over mål, han sørger altid for at ramme mål, sørger for at holde sin afslutning nede, og så længe den rammer mellem stingerne, jamen så er der altså store muligheder for, at netmaskerne de også får lov til at blaffe. Ingen fra AGF finder igen Duncan, der dog ikke kan få hoved på. Alexander Juhl. Kim Obik. Løfter den ind, hvor Bachmann kommer til. Duncan igen! AGF lever i bedste velgående, og Morten Duncan Rasmussen scorer to mål i en Alka Superliga-kamp for tredje opgør i træk. Ja, men det er stærkt. Det er en god bold for Kim Obik, der tipper når i det bagerste område. Der står de også og sover lidt. FC Nordsjælland, de ved jo, de skal dække op for Bachmann, der så hætter den på tværs. Og så Duncan som en ren center forward, en meter for mål. Jamen, så er han lige præcis der, hvor en klasse angriber skal være. Og så har han igen lavet en dobbeltpakke. Stage løfter den ind mod Duncan! Morten Duncan er den store målhelt for AGF! De forsøger Nordsjælland at gå højt op og lægge pres, så de ikke får mulighed for at smide bolden op. De vinder den første duel, og så er der masser af plads til at kan lægge en bold ind i feltet. Så er de simpelthen i ubalance. Hvad er det, Skovgaard? Altså, han skal jo tættere på Duncan. Alle ved jo, at når du spiller over for AGF, jamen, så er det Duncan, man skal tage ud. Det er den mand, der er allermest farlig af alle. Og så får han alligevel muligheden for at gøre sig til den helt store superhelt.